Morning, team family. Vi skal ned til sådan noget konferenceforedrag et eller andet på Radisson, så jeg har ikke spist morgenmad i dag. Nu er jeg ned, så vi kan få en lækker kaffe og noget rundstykker. Vi er kommet ned til enden til Radisson nu. Det er spændende at se, om vi kan finde de andre. Jeg håber delen med, at der er noget god morgenmad hernede. Vil det ikke undre mig, hvis vi kommer ind, så der ikke er noget morgenmad? Åh, oh, shit. Hallo, Jacob. Hallo. Så er vi klar. Ja, jeg kan også godt mærke, at det bliver så spændende 6 timer at høre. Okay, undervisningsministeriet. Ja, lige ud. Hold kæft, jeg har aldrig været herinde før, du. Okay. Det var ikke det, når du var her. Okay. Det er jo sådan ret stort, det her jo, faktisk. Jesus. Jeg brugte det her til, der var sådan en messe herinde med alle mulige mærkelige fucking mad. Nå. Ny innovation og sådan noget. Hvor er det? Vi skal ned og have frokost nu. Are you excited? Yes. Yes. Look at this place. It must be good. Ja, altså jeg tænker også, det må næsten bare være at gå med det, vi skal ned her nu. Glemte selvfølgelig, så altid, når jeg skal vlogge, ikke? Så glemmer jeg altid at filme maden, når maden er god. Det er synd. Ja. Det var rigtig god mad. Det var rigtig god mad. Du filmede morgenmaden. Jeg filmede morgenmaden, det er rigtigt. Morgenmaden også? Ja da. Ej, hold nu. Hvor lige vi kommer... Nej, der er en tøjbutik. Nå, ja, jeg må bare se. Vi er bestemt os for at gå ind og bowl. Det bliver rigtig hyggeligt det her. Og så tager vi det, fordi det regner også sådan lidt. Så vi venter med at tage op på Trøjborg. Det er ikke, hvad der sker. Vi har fået en mega shitty ban. Ban white trash der. Midtvejs status er Daniel, han fører med 97. Jeg er 95. Du fører med... Oh my god, du fører med 97. Jeg har 74 og sådan. Og Daniel, han... Jeg suger stadig. Ja, ja, så vandt vi sgu første half. Hvad? Vinder du den næste, eller hvad? Ja! Oh my god, it's right. It's right. Ej, okay. Nej. Hold. Ej. Hvad er det for en måde at starte på, hva'? Ej, hvor må det gøre det lige nu i kolde. Og lige nu, der ser ud som om, at Dan, han er kommet bagud fra at være foran. Og så laver han næsten en strike. Jakob vinder superior anden game her. Det er en gang til. Hvordan fanden? Ja, men jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Jeg tror snart, at Daniel og jeg vil give op. Strike. Jeg lige fortæller os, han rent faktisk er venstrehåndet. Venstre? Bitches! Spær! Hej nu! Kom med vilje! Vi
Vi er færdige med vores bowl adventure, og det ser ud til, at Jakob, du bare supreme dominated os. Supreme. Og nu tror jeg, at vi skal finde noget øl. Eller et eller andet. Yeah. Et eller andet. En enkelt. En enkelt. Jeg er på vej op til Martin og Strede. De holder party. Så nu skal vi op, og jeg tror, vi skal op og get a little crunk. Hello. Jeg har lige fået en ribbensteg sandwich. Self-made. Wow. Ja, ribbenesaft. Sygt fed. Na. Og Line, kameraet har savnet dig. Da. Hvor mange? Nina, der kommer så. Og Marie kommer også. Marie og Nina. Det er hyggeligt. Sæt jul. Hvad? Sæt jul, ja. Det sidder der. Du tager på næste, der ikke er her. Ja, singlemor. Nå. Telefonen du lader til tænder, mand. Den er gul, mand. Det er Nokia. De laver også nogle nye. De laver dem på 10 minutter i kvarter, ikke? Det er 10 minutter i kvarter, selvfølgelig. Skal du have et chili-vildøj på den? Du ved, når man laver sjov med de her folk, der tjæller sådan her, så får man jetski. Ja. Hvad er det for noget børs eller noget, du drikker? Om det er fordi, jeg har jo glemt, at når man er mand, skal man kun drikke ting, der smager af helvede til. Ja. Sort kaffe, ja. Og dårlig øl. Det er eneste. Ja. Lige præcis. Ja. Se, ligesom Marie. Jeg er bare en mand. Okay. Jeg bygger et hus. Op. Du tager 5. Anders, du tager 5. Jeg også, hus. Okay. Jeg tænker, vi skal have noget. Det er det, jeg mener. Det er meget. Det er meget 5 lange. Normalt kan det så unger, altså. Se, hun, vi må ikke filme hende, men hun er blevet meget sådan, nu skal jeg... Jo, prøv at se her. Anders, han bliver så glad for mig, når jeg gør det her. Hej, Anders. Harlem Shake, baby! Harlem Shake! Der er 26 minutter tilbage på kameraet. Jeg er ret sikker på, at der er rigtig meget lort. Loser in the box. Altså, festen er stukket af nu. Jeg har fået min flaske rødvin. Pigerne danser. Der er glasgård over det hele. Ansvarlig lærerfest. Det er det, vi kører, ja. Det kan jeg mærke. Copyright, Strede! Strede, copyright! Ja! Okay, nu er festen slut. Okay. Strede, han er blevet crunk og rigtig træt. Jeg er også blevet rigtig træt. Jeg er for gammel til det her lort. Prøv lige at overveje, hvis det her, det var for, hvad,
måske 3 år siden. Ja, mand, vi skal bare ned i byen, mand! Vi skal bare ned i byen. Det er bare overhovedet ikke noget. Nu er det bare... Nu er det gamle fisser. Jeg vil bare gerne hjem. Jeg kan hjem. Sove. Nogle gamle fisser. Skal jeg jo sove nu? Der er så meget her, jeg ikke kan bruge for den her vlog her. Så, oh, for satan. Peace and morning, Internet Family. Tak for, hey. Tak for festen. Tak. Åh, oh, lille stakkel far. Vi ses morgen, Family.